Kom så og hjælp lille Lyn. Lad det gå lidt kvikt. Skift gear over. Sig mig, hvad laver du der? Og du, jeg vil bare hjælpe dig med at male vandlinjen. Sig mig, er du rigtig knap? Hiv! Må du lige ned, hvad? Vil du holde bøb, så skal jeg klare resten. Kom her. Jamen, Kom her, indsager! Og jeg er snedet!